Og hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Fortnite Ranked Silverbuild i det nye. Og I må undskylde, vi ikke har uploadet i så lang tid. Det er vi kede af. Vis dog lige, hvor mange crumbles du kommer, mand. Nu kommer vi til at uploade lidt mere. I kan godt valge det. Kom. I øvrigt kan vi lige slå imens, så kan vi lige vise jer vores garden i Go Garden. Det her er min garden. Ikke spørg mig, hvor jeg har så mange penge på at kigge. Ikke tager det. Nej. Se hvad vi fik i det sommerharvest. En mulemango. Nå, men det er bare det Fortnite. Vi venter lige på Valdemar, han trykker ready. Det har han gjort. Jeg har sgu da trykket ready. Det er det også lige. Jeg går lige ned til æggene hernede. Ja, I må gerne lige adresse, inden I går på garden. Oliver, lige her en YouTube-video, ikke? Du lyver, du får penge, når du lyver, ikke? Ja. Så der, hvor Donald Trump siger, we will do American safe again. Plus milliarder monish. Nej. Den står London, ham Donald Trump, han står. Sig. Gå ind. Der kommer snart en ny seed shop. Og en ny pet shop. Og I må gerne lige adresse, hvis I har lyst til det. I kan godt vælge det. Ja. Det er det Valdemar. Og det er det mig. Og det er det min lillebror. Onsdagskylling. Jeg har lyst til at skrive til Victor. Han er ikke hjemme lige nu, men... What the heck? Nå. Men ja, I må desværre undskylde, vi ikke har uploadet. Vi har haft lidt travlt her på det sidste. Igen, som vi plejer. Har lige været på fodboldskole. Så det. Og nu mangler vi... der er en lille pet shop. Der var jeg ikke. Se vel. 25% chance. Ja. Fedt, mand. Det er fordi, jeg har den der ting der, og den kan gøre tingene meget store. En golden mango. Jeg vil have min rare egg, man. Jeg har alligevel i Grow Garden, ja. Alle de følger, som vi ikke har. Men altså. Så har jeg. Hvad har jeg egentlig? Jeg har de 2 mest sjældne æg. Derinde. Altså, du kan få i shoppen. Altså sådan, ikke normalt, men præcis. Ja, æg. Og bare så hernede. Så er vi klar. Er vi klar? Det er Silverbuild der. Vi er på hypen. Silverbuild, så kan jeg ikke følge med. Hvor lander vi? Vi lander bare. Du er gæsten, du bestemmer. Vi lander der, hvor man kan lave rigtig Squid Game. Nå, men det er ikke det på det her map, det er det andet. Vi prøver at game på det her map og det andet map. Så jeg ved det. Der. Vi lander der. Der er det godt. Og der er det. Det er mig, der hører til der, fordi det er mig. Og mig kan godt lide at være der, fordi jeg føler mig som mig. Og det er bare et rigtig godt sted at være mig. Vel det. Kan du ikke snakke over Fortnite? Det tror jeg ikke, du gør nemlig. Det gør jeg sgu også. Snakker jeg ikke over Fortnite? Kan du høre mig dobbelt nu? Nej. Godt. Nej. Mit eneste våben er en shotgun. Lad os drage krig. Ej, det lyder som en god idé. Der er en doro lige her. Let me cook. Nice. Mødte som pøst. Bak, så hold nu. Få det ind i hjernen. Og husk at komme og stoppe til Valdemar Gaming. Fordi det er hans gode kanal. Og ham den anden der er med. Men jeg kan lige snakke om ham der den anden der er med.
på din kanal? Ham der. Nej, eller jo. Hvis I ser en, der hedder Likeman UT, eller hvad, så skal I gå under dislike til ham. For vi har et lille skænderi. Ja, det var så godt. Bare rigtig nederen. Og jeg har prøvet igen at sige om ham, men det kan jeg ikke sige på sådan noget. Han må godt sige det til mig, men. Og hvis du ser den her video, der er derude, som ikke gider navn på, Hvorfor? så skal du bare vide, jeg gider ikke være venner med dig igen. Det er sagt. Hvad en grøn pomp, det lyder som en lilla pomp eller guldpomp. Ja. Så du gider synes aldrig at være venner med mig igen. Det kan jo godt være på et tidspunkt, men ikke lige nu. Nej, jeg kan ikke være sammen med ham. Ja. Jeg ved ikke, hvad der skete. I skal ikke spørge mig. Spørg ham. Og hvis han ser den her video, så er jeg glad for, at han får det at vide. God damn, I vil have lidt diss-tag på hinanden, mand. Hvad sker der lige? Jeg er ikke en del af det, Og ved du hvad, hvis du ser den her video, så kan du bare gå ind og dislike og alt det der. Fordi, ved du hvad? Jeg ved ikke engang, hvad der er sket til det. Nej, du fik ikke historien i bilen på vej. Der er en normal person her. Ej, det er ikke normalt det der. Ey, jo, der er nogen, der skyder mig. Og det må man ikke. Hvor blev jeg skudt fra? Ja. Fuck af. Sidder og gang. Nej, tak. Fuck af. Må vi optage ligesom? Vi optager ligesom. Get out of the lobby. Lad kongerne komme til. Hvor er du henne? Men apropos om det, min ven, jeg har glemt ham nu. Han er ude af mit liv. Det kan godt være, at vi går plads sammen. Jeg har glemt ham nu. Hvem? Nå, ja. Du ved hvem. Du ved hvem, der er med. Hvorfor kan du ikke sige hans navn? Fordi det er ikke værdigt. Så subscribe lige, hvis han skal sige hans navn. I går vel? Skal vi sige 50 like på den her video? 50 likes på den her video, så siger jeg hans åndssvage navn. Og hvis du ser den her video, så bare her på det. Få det med. Der skriver uro med mennesker. Hvad var der aftale, I skulle på den her camp der? Ja. Men ikke længere. Ikke mig længere. Må jeg så sige, hvad du så gjorde bagefter? Det skete? Nej, det må du ikke. Jeg har faktisk privatliv. Ej ja. Jeg spurgte jo bare. Godt lavet. Du skal skyde mig, så skyde mig. Vi må gerne lige skrive nogle forslag ned i kommentarerne, hvad vi skal lave. Fordi vi er jo sammen i morgen også. Hvor vi også skal lave noget paddas eller noget. Og hvor skal... Det har vi gjort, men det blev så ikke særlig godt. Vi har lavet det med skolen, hvor vi kan... Jeg har en idé til at gøre det endnu bedre. Bare så vildt, så har vi endelig en grusbakke, og det gjorde
Så det gør vi nok ikke igen. Han skylder. Jo. Ellers så... Ja. For likesene. Alt for likes. Eller for subscriberne. Og alt for død. Og I må gerne lige hate lidt på, fordi vi ikke har uploadet så lang tid. Det bliver vi taknemmelige for. Hallo. Jeg fandt den der ting. Ej, boo, charts. Det er slag lige den der. Ej. Shooting! Sniper. Hvad er det for en skrækkelig gun, du har lagt der, du har markeret med? Se hvad der også var der. Hvad andre YouTubere har kaldt fuldstændig udsultet, ligesom vi gør. Udover den der. Den kan jeg godt lide. Den er god. Hey. Jeg kan godt se dig. Derovre. Nej, det er her. Jeg har en nemme. Når man har en nemme, så har man vundet gamet. Men også når vi to er sammen, og jeg har en sniper, han har en nalf. Så vil vi gøre, hvad vi siger. Vi siger, ja, nu vinder vi. Jeg må godt. Ligesom Okay. sag og Død, mand. Shit der. Gå, my crown. Gå. Hans mate var herinde af hende, eller det. We're coming for you. Der er 4 tilbage. Han er herinde. Mate, ved du hvad vi har lært i vores liv? Vi har været der. Alle dræber alle de mennesker vi ser. Fordi det er det mor sagde. Dengang. Altså, du må gerne få den der, hvis du vil. Fik du ham? Nej, Jeg ser ham. de er inde i en busk. Jeg har godt loot. Det kan dop dem. Lille skal er lige så godt som ved min Gud. Ser du ham? Men jeg jagter ham sgu da. Men Kom. han var bare sådan en noob, der stikker af. Ej, det giver vi, så jeg kan se på. Jeg kan se ham. Skød ham med din mamma. Død dog din klunk. Du har ramt ham. Klunkehoved. Du dræber mig. Så kommer jeg og leger mamma. Okay, nu er det. Hej, sniper. Pusher med mamma. Det er min mamma. Nice. Det er min mamma, jeg dræbte ham der. Gå. Så er det tid til at køre. Nu skal vi vinde der game. Det er de 2 sidste år, vi nakker. Ja. Ja. Og øjnene er alt for det. Rapt. Boom! Same time as the timer is gonna beat man. No. Kan jeg get a car? Okay, nu skal vi se, hvad vi kan. Okay, skal vi se, hvad vi kan komme ind. Ja. Ready up. Selvom sol er fint. Ready. Ind på gå garden og bevæge sig lidt. Der er Sandwhite. Vel, det der event, der gør. Det må vi bare undvære i det her game, fordi vi vil hellere spille Fortnite, ikke også? Hvad må vi undvære? Det der event, fordi vi kan sikkert ikke nå det. Der er Og lige. 19 minutter. Og lige. Kæmpe. Flip, flop. Og lige ned i det. Nu sælger jeg lige en Moon Mango. Og nu sælger jeg, klar, nu sælger jeg min første Moon Mango. Hvad skete der der? Vi blev sunshine. Flip, flip, flop, flubbedubberdub. Flippedibber flop, flip. Flip, Har flip, du solgt din moon mango? flip, flip, flop, fluppy. Okay, det ligner da Johnny en anden syn. Han har så samme penge som mig, men jeg har flere end ham, fordi ellers har jeg ikke noget med det. Flip, flip, flop, flippedibber flop. Flippedibber flop, flip. Flower.
Check a fire. Jeg har en firework flower, der synes det. Tak for at tjekke, Fister. Jeg har næsten en frugt, der er 1 meter. Flip, flip, flop, flip, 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 og flip. Det er Gambler, hedder han. Er det vi inde? Det er Squid Game! Ja, den nye map, vi næsten ikke har testet ud. Jeg har kun testet ud 1 gang. Og der døde jeg overborgen. Så hvor lander vi, tænker vi? Jeg har et godt landingsspot, og det er der. Jamen det er ikke der, men der lander alle. Jeg svæver, de gør. Nej. Det er ikke der. Det er lige meget. Det er stadig et Squid Game. Nej, jeg døde for lidt. Ej, det gør jeg lige præcis ikke. Jeg røg sidst ud over. Men jeg kan nå lige. Og så døde min. Jamen det er det. Jeg har lige fundet det her. Du fandt det der hemmelige rum. Shit, der døde jeg til forløbet. Du kan ikke nå i healing. Vel, ikke gå den, ikke gå den. Jeg skal lige have mit loot. Ja. Jeg tager den. Åbn døren dernede, åbn døren dernede. Så jeg kan nå at flyve ind. Men det er til folk, hvis man spiller det med, ikke? Jo. Så hvis man... Det er ikke folk, hvis du dør til. Du må bare ikke ramme det overhovedet. Der mistede vi lige ved begge vores crown. Ja, det er så, hvad man siger om det. Det ændrer jo ikke på rank. Nej, jeg skal dø. Oh my god. Du må ikke knocked out. Er det klamt? Eller ikke dø. Get out! Jeg skal den ene. Okay. Vores loot. Oliver, ikke den vej, ikke den vej. Du kommer hen på den anden side. Det var godt, jeg fandt det sted der. Jeg vidste godt, det var der. Demolish. En til! Hvor er du henne? Det burde jo gøre muligt til. Jeg klarer det første forsøg. Jeg skal også lige have en. Nej, bro. Nej, ja. jeg klarer den. Man. Sådan. Fyr for hypen. That's what we... Jeg finder også en anden secret. Jeg ved ikke, om det er særlig secret, men altså det er sted. Se, kom op her. Flip, flip, flop, her.
mennesker heroppe. Jeg får nogle kills. Der er rigtig players. Kommer du? Der er jo ikke flere. Man kan ikke se dem alle sammen på YouTube, vel? Okay, jeg har allerede kun legendary eller epic. Okay, vi skal. Pause det. Du har ham. Hjælp. Ja, nice. Hold kæft, du er god. Ad. Åh. Død. Der lander en lille nubas. Tror jeg, det er han, det skal game. Det er mig en. Ja, jeg ved, ja. Ja, bare gem dig. Fuck mig, du. Flyv herhen. Nu er du min pil. Nice. Okay. Hjælp. Jeg er væk. Lort. Bare sig fuck dit loot. Fuck dit loot! Og i morgen, hvis vi må, så skal vi måske fisk. Vi kan også lige lave en lille video, hvor vi er ude og fiske. Skal vi gøre det, vel? Hvis vi må. Vi er lige på fredagshypen. Yeah. Hvorfor spawner der så mange? Vi skal have nogle flere kills, vi skal. Der er en mamme. Yeah, boy. Der er nogen her. Det var dem, jeg død til. Eller kom. Skyd dem. De er fine. Jeg kommer ind til dig. Jeg kan ikke dø. Skyd. Valle, vi popper, så løber vi hen i byen. Vi popper, så løber vi hen i byen om bagen der. Kom lige vand hen. Jeg har healing her, kom. Jeg henter en af dem.
det der. Skynd dig, bare hop ned. Skal vi push? Nej. Hulbøst. Ikke tag den der, det er dumt. I push. Kværk ind i busken. Kværk tårn i busken. Er det stadig i push? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Jeg afslørede ham. I just wanna be part of you. Du mangler lidt. Den er ude. Se ham. Hold da kæft, han får hørt ham der. I to i luften. Den ene flugter nu. Fucking kæft, den går du bunker. Eller ikke pik. De har sniper den der. Shit. Lad os spille. Spil, mand. Olli. Skynd dig, du kan bare gunne. De skød igennem. Shit. Det var lidt dumt. Fint. Nå. Vi skal lige se, hvad bank vi kommer i, så vil vi sige tak for den her video. En gang ny rank nu. Tak for den her video.